Ah, shit. Nu glemte jeg at slukke det lys igen. Det er fandme skarpt. Det er fjerde gang på den her uge, jeg glemmer. Far! Ja. Gider godt lige slukke lyset, tak? Nej, det gider jeg faktisk ikke. Jo, hvem skal Nej, der det er jeg snart ved at være træt af nu. Jeg kan ikke noget. Hvorfor ringer du ikke bare til Günther? Ja, det var faktisk en god idé. Ja. Tak, far. Far. Hvad nu? Hvad er nummeret? 9 gange 9. Tak, far. Ja, det er Lille Ole. Ja, dag Günther. Dag. Jeg vil gerne bestille en af de der Ajax multifærmetænger. Den nye model, ja tak. Om hvor lang den kan være? Jamen, jeg vil gerne have den til om, lad os sige, 3 sekunder. Ja, det er fint. Nej, det er fordi, jeg kan ikke nå, stikkontakten. Ja, det lyset det er så skarpt, når man skal sove. Ja, det er godt. Farvel, Günther. Hej, vi ses om 2 sekunder. Ja, det er mig, der er Lille Ole. Undskyld, jeg kom så sent, min ven. Det er i orden. Her er Ajax multifjernbetjening. Ej, fedt. Tak. Ja, lad mig lige installere lyset til dig. Mange tak, Günther. Det kunne være fedt. Pisse. Pisse. Så min kære Lille Ole. Nu er den installeret til dig. Skal vi ikke lige prøve den en gang, hva'? Jo, det var da. Skal vi ikke lige prøve den? Prøv at trykke på den. Ja, men jeg kan trykke nu. Den virker fandme. Prøv at tage den igen. Ej, hvor smart, hva'? tak, Günther. Den kan Vi jeg lige ses. tro. Jeg skal på arbejde nu. Ja, Jeg har farvel, en masse Günther. fjernbetjening. Tak for det. Til Den er bruger det ikke. Farvel, farvel. Farvel, mine kære mennesker. Er det godt? Jeg elsker jer alle sammen. Og husk nu. Vær nu ærlig. Jeg går videre til. Jeg glæder mig i mit sved. Ja, farvel, Günther. Ring, mens du stadig har gejsten på 9 gange 9. Because you're worth it.